af, vi har været ude og spille fodbold. Og jeg er der i byen. Jeg kan jo ikke bare stå op med det samme. Træneren han er sur på det, det skal du bare vide. Det er jeg ligeglad med. Hvad så? Du skal ikke bare ligge og sove hele dagen, mand. Du skal da ud og bryde en joint. En joint? Ja. Er du skrubskør? Få nogle bukser på, så smutter vi. Jeg fatter sådan ikke, I gider at få væk. Ja. Det bliver vi nødt til, mand. Fuldstændig ligegyldigt. Hvad har du ellers lavet i dag, Frederik? Jeg har sovet, det ved du godt. Hvor skal vi rydde hen af? Vi skal ud til et nyt sted med de her bolde. Et nyt sted? Ja, et sted min fætter han har sagt, vi skal tage på over til han. Så, nu er vi her sgu. Det er det der. Der er aldrig nogen, der kommer herud og opdager os. Nej. Hey drenge, der er nogle stikkontakter. Så er vi her, drenge. Altså det her er din fætter fortalt om. Ja. Hvorfor vil han have os herud? Der er ikke nogen, der kender sig ved. Det gør nok uhyggeligt, hva'? Fuck, så I det der? Fuck, skal vi ikke tage til hjem med, drenge? Seriøst? Nej, nu har vi lige kørt så langt for at komme herud, mand. Sindssygt det her. Fuck. Prøv at se det her gamle fotografi. Det ligner jo dig på en prik, mand. Ej, seriøst, drenge, det er altså for sindssygt der. Skal vi ikke til hjem? Ja, nej, nu bliver vi lige. Det er for vildt. Det er for det er spændende, det her. Fuck, mand, hvad skete der med lyset? Billedet er smadret, gutter. Hvad er det for et fotografi? Der ligger noget om bagved. Det ligner en avisartikel. Fuck, det er jo hende igen. Seriøst, drenge, det er fandme for hyggeligt der. Ja. Hvorfor skulle jeg have mig med? Ja, nu vil jeg sgu også gerne til at hjem af, drenge. Ja. Fuck, stå lige der! Hvad gør vi? Vi skal nå os ud til bilen, mand. Ja, løb. Kom nu, mand! Fuck! Skynd dig, mand! Har du ikke nøgler? Nej, jeg har ikke nøgler. Fuck, kom nu, bil! Jeg kører! Inde i bilen, drenge! Inde i bilen! Jeg har givet noget hammer! Hvad fanden er der sket med dig, mand? Det var hende pigen der, hun fik mig. Det var... Bare væk. Hvad fanden sker der? Hvad sker med Sebastian? Fuck, man. Fuck. Det er nok pigen. Hvad fanden har hun gjort ved ham? Fuck, hvad fanden er der sket, mand? Fuck, stå lige der! Hvad fanden? Hvad fanden? Er du okay? Hun fik fandme fat i mit ben, det gjorde. Skal I ned, eller hvad? Forlad du?